Databaser, filer, servere. De fleste går og overvejer, om de skal vælge en traditionel IT-infrastruktur eller en infrastruktur i skyen. Atea Decision Enabler er et nyt værktøj, der giver dig det nødvendige overblik og grundlag for at træffe de rigtige beslutninger. Din konkurrenceevne er afhængig af, hvordan og hvor du vælger at afvikle dine IT-systemer og opbevare dine data. Af og til findes de bedste løsninger uden for dit datacenter. Andre gange er det omvendt. Desværre kan det være svært for mange virksomheder at få overblik over eksisterende data og IT-systemer, og vigtige dimensioner i dit datasæt kan let gå tabt, hvis du vælger at flytte dem fra et sted til et andet. Hos Atea har vi i mange år skabt den røde tråd i virksomheders IT-infrastruktur. Det vil vi gerne blive ved med, også selvom IT-verdensbilledet har ændret sig. Derfor har vi skabt Atea Decision Enabler. Atea Decision Enabler tegner et billede af din virksomheds IT-services og giver dig et validt sammenligningsgrundlag, som du kan træffe dine fremtidige beslutninger ud fra. På den måde er du altid sikret det overblik, der viser, hvilke systemer du skal beholde i dit datacenter, og hvilke du skal flytte ud i skyen. Med Atea Decision Enabler får du frigivet vigtige ressourcer, som du i stedet kan bruge på at udvikle de IT-systemer, der understøtter din forretning optimalt. Er du klar til at blive digital verdensmester sammen med os?